Jo, min mand, er du med til Luba? Ja, ja. Godt. Praksis. Vi har så Uber, og partneren i Uber, det er reklame, sociale medier og apps. Nøgleaktionen i Uber, det er, at det er nemt, hurtigt og billigt. Og ressourcerne, det er, at der er private medarbejdere, applikationer og selvkørende biler. Ja, og så deres værdifaktorer, det er så, at det er private taxaer, og så er Uber, de tilbyder bedre måder for byer at bevæge sig, arbejde og trives på. Og så er det også en værdi, fordi det er billigere. Og så kunderelationen, det er, de kommer ud til kunderne ved hjælp af Facebook og Instagram. Og så deres kanal, det er så, de har deres egen hjemmeside, applikation, hvor du bestiller på. Så kundesegmenterne, det er så unge forbrugere, at man har et unge sind, og det vil så sige, ja, man er sådan en blå og grøn model, og det vil så sige, at man er moderne. Og så har vi omkostninger og indtægter, og i omkostninger der er det benzin og diesel, og så har vi værksted, når bilen skal til reparation, og indtægterne, det er jo taxaturene, hvor de tjener penge på. Og så har vi vores sortliste, der har vi en stærk sted, der er de globale, de er over hele verden, de er billige, og det er et velkendt mærke, der er mange, der kender dem, og de har mange køretøjer. Muligheder. Og så har vi så en sort analyse. Det er, der er stærkt set, det er de globale, der mange kender dem. De er billige, og det er et velkendt mærke, og der er mange køretøjer. Deres weakness, det er, at der er dårlig omtale omkring Uber, og de kan afvise kundernes tillyst. Ja, og så deres muligheder, det er så, at de andre taxabureauer, de lukker, og så er der mange kunder, der ved traditionelle taxaselskaber, de er dyrt, og så er der lang ventetid, og så har Uber også ved at få en øget kendskabsgrad. Og deres trussel, det er så deres konkurrenter, de normale taxabureauer, og så er det offentlig transport, og så er det også, at Tyskland har forbyder Uber fra driften, og er der problemer med myndighederne, og det kan så føre til bøder, og det vil så skabe dårlig PR.